I dag udkommer CD'en To Heal the Space Between Us. Det er Lars Muhl og Gitta Ben David, der står bag. Efter 3 års sygdom trak Lars Muhl sig ellers væk fra musiklivet for 13 år siden. Men ægteskabet med musikeren, lydterapeuten Gitta Ben David sidste år, førte ham tilbage til musikken, og det er der kommet 13 smukke og nærværende sange ud af. Og først og fremmest tillykke med den til jer begge to. Og så vil jeg høre dig, Lars. Hvad var det, der fik dig til at få lyst til at vende tilbage til musikken igen? Jamen, altså, jeg vil lige sige, dem, der tror, at det her det er et forsøg på et comeback til showbiz, de kan godt glemme, at dem kan jeg berolige med, at det er det ikke. Men musikken er jo det, der er det vigtigste. Vigtigere end showbiz, kan man sige. Og det, der fik mig tilbage til at få lyst til at skrive sange og synge igen, det var sådan set mødet med Gitta og hendes arbejde med lyd. At tingene fik en ny betydning. Det at spille musik og synge blev mere meningsfyldt på en anden måde, end det måske har været før for mig. Så det var det. Mødet med Gitta var. Så det var hende, der gav dig lysten til musikken, ja, tilbage? Ja, fordi at Gitta fik mig til at indse, altså jeg har ikke skrevet sange eller beskæftiget mig ret meget med musik, men andet som lytter i 13 år. Så det, at det var på et tidspunkt, hvor Gitta skulle ud og holde kurser, så jeg sad alene hjemme og var nede og besøge Gitta og skulle kunne passe drengene. Og så om aftenen, mens jeg sad og ventede, så begyndte jeg at spille noget musik, og det kom faktisk helt af sig selv, så det var ikke noget, jeg havde kalkuleret eller noget. Så det er den naturlighed i, hvordan tingene er opstået, som har båret hele vores projekt. Så det var ikke sådan en beslutning? Nej, overhovedet ikke. Og på det tidspunkt, det der sagde jeg ikke, at nu er jeg ved at skrive et hit, eller nu er jeg ved at skrive, som jeg gjorde i gamle dage. Altså, nu er jeg ved at, og overhovedet ikke. Det kom, som det skulle, og sådan, som jeg synes, alt skabende i virksomheden skal komme fra hjertet. Ikke? Og I kalder selv projektet for et dogmeprojekt, sådan har vi skrevet det? Musikalsk. Ja, okay. Det vil jeg ikke kalde det. Jo, det tror jeg. Ja, det er vist kommet til at skrive, det må der altså undskylde. Ja, men i hvert fald et projekt uden, sådan meget råt, om man kan sige det sådan, ikke? Uden en masse finpudsning og sådan noget i studiet. Hvorfor har det været vigtigt for jer at lave det på den måde? Det kan sige, det vidste vi ikke, det var vigtigt for os, men det opstod i processen, fordi vi har været igennem at få hele vores CD bearbejdet i et dyrt studie og alt det der, men den rørte så bare ikke hjertet, da vi var færdige med det. Og jeg tror, det skyldes, at nu er vi begge to blevet vant til at lytte til musikken, ikke kun med ørerne, men også med kroppen, om det rører hjertet specielt. Og når alle fejl er rettet, og alle toner er rettet ind, måske, man kan endda, det har de ikke gjort ved vores, men man kan kvantisere rytmerne, så det bliver fuldstændig ligesom en totalt korrekt, hvordan en maskine nu vil se på det. Så er det ligesom, om det ikke rører mennesket mere, fordi hvor bliver mennesket så af i? Man kan også sige på en anden måde, at musik i det normalt, det er jo, at man pumper tingene op. Ja. Det skal være så stort og så forførende som muligt. Så vores projekt har mere gået en anden retning, at klæde tingene af. Og det er selvfølgelig, det kan være en skræmmende proces, når man står i det, fordi vi kender alle sammen det der at skulle høre vores egen stemme på en båndoptagelse, og det er det, de fleste mennesker, de lyder jeg sådan, ikke? Og uden glimmer, uden rumklang, bare helt nøgen. Så det har vi måtte forholde os til, altså vi har lært det fuldstændig uden effekter, og fuldstændig tæt på, så kodeord, det er nærvær. Og det fandt vi så ud af undervejs, at det betød bare rigtig meget for os, og så endte det med, at vi valgte det simpelthen. Og så måtte vi simpelthen, vi var lige ved at lukke det hele, vi tænkte, nej, nu prøver vi det. Og det er gået rigtig godt med det. Og man må sige, altså nu har jeg jo hørt den, og jeres stemmer klæder jo hinanden rigtig godt, og komplimenterer hinanden rigtig godt. Hvornår fandt I ud af, at det var sådan? Det fandt vi ud af ved, at vi sad og så sang en sang, som ikke var nogen af vores sange. Vi bare får sådan tilfældigvis en aften, og der opdagede vi, at vi røg ind i sådan en, det var ikke mig, det var ikke Lars, der sang, men det var ligesom os, og det var en tredje ting, og det gjorde os godt. Og det, at det gjorde os godt, ikke? Det var bare dejligt, ikke? At når to ting smelter sammen og bliver til, så opstår der altid noget tredje. Det er ikke kun i vores, men også altså, når folk i det hele taget udveksler med en anden. Jeg tror, alle mennesker kender det også i et forhold, når man møder den rigtige partner, for eksempel. Så opstår der noget tredje. Og det er det, der er også en af tingene ved det her møde, at vi håber, at folk, at selvom man er vant til at høre musik, der lyder anderledes, at vi håber, at det alligevel vil nå ind til hjertet.
Og lad os lige høre et af numrene og se, se videoen. Det nummer, der hedder Angel. Okay. Det her nummer har I skrevet selv, og det har I med alle numrene på CD'en på nær et Kings-nummer. Hvordan har processen været? Altså, har du skrevet nogen, og så har du skrevet nogen, eller har I sådan gjort det i fællesskab? Altså, nogle numre har vi skrevet i fællesskab. Nogle har guitar haft liggende, som nogle ældre sange, som vi så har fået, som har fået nyt liv. Og en enkelt sang er en af mine gamle sange, som vi så sammen også har prøvet at give et nyt udtryk. Ikke? Og Gita, samtidig med at CD'en udkommer, så udkommer den her bog også, som du har skrevet. Det er den tredje i en trilogi, Lyd af liv hedder den, og den handler om vokal lydhealing. Og du er jo lydterapeut. Hvor meget tænker du på det med sang som healing, når det er sådan, du synger og du komponerer? Altså, jeg er jo ikke uddannet lydterapeut. Jeg blev det, fordi der var en døv, der fik hørelsen tilbage, da jeg sang. Så begyndte jeg at interessere mig for det. Jeg tænker på den måde, at alt kan forklares. Og jeg tror på, at videnskaben har jo kun udviklet eller undersøgt afklædt 5% af vores hjerne, ikke? Så der må jo ligge 95%, der kan noget andet. Og jeg tror, at lyden har noget med det at gøre, fordi at hjernen, man har lige fundet ud af, at hjernebølgerne, det er faktisk lyd, det er ikke elektricitet, som man har troet. Så jeg tror bare, det er et spørgsmål om tid, for hvornår man begynder at undersøge det her. Det er meget stærk virkning, lyden. Og det har du oplevet, at lyd har. Ja, det er også derfor, at det må komme ind og røre hjertet frem for alt. Altså, for mig i hvert fald. Ellers så synes jeg, det er ligegyldigt med musik. Og nummeret, som lige sådan sluttede her i baggrunden, Angel, det siger jo også, at det har også, hvis man synger, at det kan have en healende virkning. Altså, den sang, den kom simpelthen fuldstændig impulsivt og uden nogen som helst form for filter, hvor man sidder sådan ned og bedømmer, hvad er det. Og lige fra første minut, eller fra første sekund, vi begyndte at spille den og synge den sang sammen, der har den haft en eller anden virkning. Jeg har det sådan, at hvis jeg har brug for lige at blive fokuseret og komme ovenpå, hvis man kender godt det, at man går ned i kælderen i stedet for lige at gå derop, ikke? Så hjælper den sang. Og det er også den virkning, andre, der har hørt den, de beretter om, at den har en eller anden virkning, for den vil ikke ud og sige, køb mig, for eksempel, vel? Altså, jeg er bare en vare, der skal købes. Jeg vil ikke i radioen, jeg vil bare være der og stille mig til rådighed for dig. Det er det, sangen siger. Så. Og nu har I så skabt det her sammen. Har I planer om andre udgivelser, eller er det her sådan et engangsforsøg? Altså, vi planlægger og skal arbejde videre med noget af det, som vi har fået hul på her. Og hvad det så vil være, om det vil være et album med sange, som er mere traditionelle, som den der er, eller om det vil blive mere terapeutisk, det kunne jeg godt forestille mig, det vil.
Okay. I hvert fald tillykke med det, både CD'en og med bogen. Og hvis man gerne vil høre Lars Muhl og Gitta Ben David live, så kan man altså opleve dem i Musikhuset søndag den 28. august fra kl. 14 til 17.30. Det var alt, hvad vi nåede i dag. Farvel og tak for nu.